Jeg vil gerne få lidt af hende. Og lige kigge på hende. Hvad vil du gøre for, at hun kan være mere sammen med sin far i fremtiden? Sin far? Ja, hvis du bliver genvalgt. Jeg ved jo ikke, hvad min far er. Far, han kommer fra Ghana af. Han kan ikke opfylde pointsystemet, og jeg har ikke råd til at få ham herop. Hun kan være sammen med ham 3 til 6 måneder om året. Synes du, det er rimeligt? Jeg kan simpelthen ikke stå og tage stilling til på den her måde. Det kan jeg ikke. Hvor skal jeg sætte mit kryds hen? Ja, det skal du jo selv tage stilling til. Ja, og derfor spørger jeg dig, hvad jeg kan gøre. Jeg synes ikke, jeg har ikke en chance for at tage stilling til din sag. Og de dejlig hun er. Dejlig pige. Ja. Hvorfor kan du svare mig på mit spørgsmål? Fordi jeg kender ikke din situation. Jeg kan ringe dig op, hvis du vil. Det må du meget gerne. Men prøv at pointsystemet. Jeg har ingen kinamands chance for at stå detaljeret og tage stilling til din situation her. Jeg siger heller ikke, du skal tage stilling til min situation. Jeg siger generelt, pointsystemet gør. Det har vi for at vi har et pointsystem. Integration. Det er jeg klar over. Men hendes far vil arbejde. Han vil ikke være afhængig af nogen. Hun er ikke den eneste her i Danmark, som ikke kan få lov til at være sammen med sin far. Jeg har flere, jeg kender, der har været nødt til at rejse udenlands, for at kan få lov til at være sammen med deres ægtefælle. Det synes jeg ikke er rimeligt. Jeg synes, det er i orden, vi sender nogen hjem. Men jeg synes, vi skal kigge på, om det ikke nogle gange er det forkerte, vi sender hjem, og så lade de rigtige komme op, som vil knokle for Danmark, og som vil være noget for deres børn og deres familie. Jeg er helt enig i, at vi skal have det sådan, at dem, der vil og kan komme til, og dem, der ikke vil, skal ikke komme til. Under pointsystemet. Det er sådan set derfor, at vi har forsøgt at lave et pointsystem, som er mere fleksibel end den gamle, rene 24-årsregel. Det er det. Han er musiker og murer, men han kan ikke komme op, fordi han kan ikke samle point nok. Og jeg har ikke 100.000 til at kan få ham her, for jeg har endnu forsørg også. Men jeg vil meget gerne snakke med dig om din sag, men jeg kan ikke gøre det her, fordi jeg kender ikke jeres situation. Jeg kan forklare dig. Din sag, du skal tage stilling generelt. Du kommer der her og stikker dit barn i armen på mig. Jeg synes, du skal se. Jeg synes, du skal. Det er jo ikke den eneste i Danmark. Prøv lige at høre. Alle børn er søde. Alle børn er søde. Uanset hvor jeg kommer hen i verden, så møder jeg søde børn. Det gør jeg. Jeg møder søde mennesker alle steder, hvor jeg kommer i verden. Over halvdelen. Du spørger mig, hvis jeg så ikke. Jeg tager ansvaret for, at vi har skabt en udlændingepolitik, der betyder, at vi over de sidste 10 år kan se, at dem, der kommer til Danmark, det er nogen, der kommer fra læse, det er nogen, der kommer og arbejde. Det er indvandrerpiger, der har en kæmpe succes med at komme i skole og uddanne sig og integrere. Og det har de blandt andet, fordi vi har en 24-årsregel. Er der så nogle skævheder ved den regel? Ja, der er nogle skævheder ved den regel, fordi vi lever i et retssamfund, hvor de samme regler skal gælde alle. Jeg har ikke noget mod 80-årsreglen. Den går jeg 100% ind for, for jeg synes, det skal være. Jeg synes også, man skal være voksen nok til at tage stilling til, om det er det, man vil. Men pointsystemet? Pointsystemet er jo et forsøg på at gøre 24-årsreglen mere fleksibel og sige... Det bliver den jo ikke. Jo, det gør den. Nej, det gør den ikke. Fordi det er et udtryk for at sige, at det kan ikke nytte noget, at bare fordi man er 24 år, så kan man være. Men omvendt kan det heller ikke nytte noget at sige, at fordi man ikke er 24 år, må man ikke være. Og det er derfor, vi har sagt, så kan du altid diskutere, hvordan pointen er bygget op, og meget gerne diskutere med dig. Men selve tanken om, at man viser, at man vil noget, at man kan noget, den står jeg altså bagved. Og jeg vil meget gerne diskutere også din mands situation. Men det kan han ikke, fordi han kan samle de point, som nu har bygget op. Er du sikker på, at han ikke kan det? Det er jeg 300% sikker på. Jeg har ringet til mange gange. Og jeg har ikke mulighed for at rejse til Sverige for at blive gift med ham. Må jeg få din telefon? Det må du meget gerne. Her for Ole. Nej, det må du gerne. Jeg finder lige at få det nummer. Det må du meget gerne. Ja.